Det bliver sjovt i morgen der. Gå væk med de store krydder. Ja, det er godt nok. Ja! Så skal der betales penge! Ja! Fri til hans anus. Fri til hans anus. Det er fordi, vi har været kærester, ikke? Jeg kan ikke hjælpe fri. Jeg knækker lige blomsten. Det laver du til dig rigtigt. Jan! Gør sådan der! Kom her med de fingre. Kom med de fingre. Det skal jeg gøre. Det bare ikke. Vi skal lige have 3D-view. Jan, nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Ned og bukserne. Og så frem med hovedet. Lig. Jan, jeg er rigtig kun for din skyld. Siger vi meget gerne giftes med os. Ja. Hey, så jeg kender for jeg sagde, vi giftes med mig. Jeg vil købe Det var ordentligt kød. Nej, jeg er næsten gift. Sådan. Yeah. Hey, jeg tabte en femmer. Kasper!